2, 3, nu! Hvis det gider. Sådan. Er du klar? Ja. På nu. Okay. 1, 2, 3, nu. Super fedt. Er det fedt? Er det en fed battle? Sejt. Er du klar? På nu. 1, 2, 3, go! You like the bunker drums, right? Tchau.
klar? For nu. 1, 2, 3, go! Yes! 1, 2, 3. Du går videre! Fantastisk! Og du kommer også videre i 3. og 4.